Okay, vi sidder her på en restaurant i Portugal. Hej Nuki. Hej Vicky. Det der er ikke lige så sejt som det andet. Vi skal lave et eksperiment, hvor vi skal se, hvor lang tid det tager at få det her skåret ud. Fordi det her kød er for sejt. 3, 2, 1, nu. Vi kan høre scenerne, der bliver skåret over. Det var faktisk en god en, den der. Nej, den er ikke så flot. Jo, den er der er en ordentlig scene her. Jeg bruger bare lidt den samme det er ikke så og vi bliver ved på det. Nej, hvor er du lækker. Ej. Spørgsmålet er, slutter det mareridt nogensinde? Der fik vi den. Vi kan tage biden. Så er du sandforholdet. Der er rigtig meget scene det her, når vi tager Så er det klamt. Fuck, hvor er det klamt.